Den 11. oktober 2015 i efterårsferien holdt jeg et foredrag for arbejdsholdet i Martinus Center Klint. Hele foredraget handlede om symbol nummer 96, der har titlen Gennem døden 3, poludviklinger og de åndelige planer. Dette symbol nummer 96 blev udgivet i den 6. symbolbog, Det evige verdensbillede bog 6, i maj 2015. Og her kan du høre, hvad der kom ud af denne symbolgang. Vær så god. Velkommen til foredrag. Det er jo Ole, der underholder. Og I kender Ole fra i alle mulige sammenhæng. En aktiv og dynamisk foredragsholder og så videre og så videre. Og jeg er også bydet velkommen til jer nye, som ankommer i dag. Og de fleste af jer kender proceduren med, at vi kommer her i morgen kl. 8. Og så hører Martinus foredrag. Og så dem har lyst til selvfølgelig. Og så er der så jobanvisning herude på gasverandaen lidt senere efter foredraget. Ja, men lad os nyde de vise ord, Ole. Ja, lad os nu høre. Jeg regner med, at jeg holder sådan en 10, 12, 14 foredrag om året på dette sted. Så derfor er det tit problemer med at hitte på en titel. Der er jo nytårskursus, og så er der påskehold, og så er der lørdagsforedrag i foråret, og så er der 2 ugers forårskursus med lidt aftenforedrag, og så kommer der arbejdshold, og der er også lidt foredrag, og så er der fri her på terrassen om sommeren, og så kommer der også 2 uger i september, og så kommer der efterårsarbejdshold, og så nogle lørdagsforedrag, og så kommer der så lidt nytårskursus. Så jeg fik lidt hjælp af Ejgil med hensyn til at finde en titel, og vi kom til at snakke om det der symbol 96. Det har titlen Poludviklinger og de åndelige planer. Og det er et meget stort emne, et meget stort tema, så jeg bestemmer mig for, at jeg ikke vil snakke om andet i aften end dette symbol. Og min gode ven Søren Grin, han sagde engang, jamen det er jo faktisk et nyt hovedsymbol. Det er jo et nyt hovedsymbol, fordi at det viser menneskets poludviklinger og hvilke grundenergier der er knyttet til, og det viser, hvad forskellige mennesketyper oplever på de åndelige planer. Og jeg synes også, at det er et af de symboler, hvor der er flest detaljer på. Der er simpelthen så mange små felter og detaljer, så derfor tænkte jeg, at det kunne være interessant at tale om det her symbol. Der er nogen, der tror, at jeg ikke forbereder min foredrag, men det passer slet ikke. Det her symbol, det er med i den 6. symbolbog, Det evige verdensbillede bog 6. Den bog har jeg arbejdet på i 3 år, så jeg synes, jeg kan sige, at jeg har forberedt mig på det der symbol i 3 år, og vi har diskuteret hver eneste streg, fordi i båndoptagelsen af foredrag, så siger Martinus, så her ser vi så det, og her ser vi det, og her ser vi det. Og hvor er det så, vi er henne på symbolet? Og det har givet mange og lange diskussioner, vi har snakket, og det var næsten sådan lidt detektivarbejde at finde ud af, hvor han er henne på symbolet. For han siger jo bare her og der og så videre. Og for 40 år siden, en gang i midten af 1970'erne, der var jeg her i Martinus Center Klint. Og så var der en dame over i pavillon B, eller pavillon 2, som den hed dengang. Hun skulle vise nogle hemmelige symboler, som ingen havde set før. Og det var så Inge Sørensen, som lavede sådan en lysbilledfremvisning. Enten var det hendes egen lejlighed eller nede i Svinget. Og der så jeg så de her hemmelige symboler. Der er jo også nogle hemmelige evangelier, dem kalder de apokryfe. Så en overgang, så talte vi her i Klint om de apokryfe symboler. Men nu er de ikke apokryfe mere, nu er de kendte, nu er de udgivet. Jeg er jo et kemiker, og et af de sidste grundstoffer, man fandt, det var krypton. Krypton, det er en ædelgas, som næsten ikke reagerer med andre stoffer. Og krypton, det er altså, når metal er kryptisk, så er det skjult. Og det her, det har så hørt til, de kryptiske, de apokryptiske symboler, men nu er det altså blevet udgivet. Og for kun 30 år siden, der startede vi på vinterskolen, og der var Inge Sørensen med. Og hun havde de her bånd, og hun havde de her symboler. Og så spillede hun alle de her Martinus-bånd op, og så vi så symbolerne. Så det vil så sige, at i 1985, der begyndte jeg at interessere mig for det der symbol, og også alle de andre apokryfe symboler. Og hver gang jeg siden læste noget i livets bog, hov, det svarer jo til det symbol der, hov, det svarer til det symbol der. Så på en måde har jeg også interesseret mig for de her 2 sidste symbolbøger, 5. og 6. symbolbog, de sidste 30 år, og har ligesom sådan bemærket, når jeg syntes, at der var noget i teksten, som forklarede de her symboler. Og det er et symbol, som hedder Gennem døden 3. Og vi hørte i øvrigt et foredrag her til morgen, hvor Martinus talede om den usynlige verden, det var de åndelige planer. Og så sagde han hen imod slutningen af foredraget, at det vil jeg hellere vende tilbage til et senere foredrag, fordi så kan jeg så altså vise de symboler, jeg har tegnet over det. Det sagde han i morges, og så tænkte jeg, det var sådan rent tilfældigt, at jeg lige valgte det foredrag.
Men så skal vi altså se på det her symbol. Det viser, hvad 7 forskellige mennesketyper oplever under døden. Og han har altså med den orange farve her symboliseret dyreriget, det fysiske plan. Her ser vi 7 forskellige mennesketyper, som er på det fysiske plan. Her ser vi en meget kraftig sort bjælke, og vi ser, her begynder der nogle stiplede linjer. Denne kraftige sorte bjælke symboliserer den proces, vi kalder døden. Og så ser vi så her, hvad vi oplever under rejsen igennem dødsriget. Og det her felt heroppe med den indigo farve, det er jo salighedsriget, det er hukommelsesriget, og det er jo der, man begynder at huske tilbage på de tidligere liv, og ønsker at komme ned og tage tråden op, der hvor man slap sidst. Og så ser I her for oven af symbolet, der fortsætter vi så med den orange farve, og det er så selvfølgelig fordi, at så vender vi tilbage til det fysiske plan. Så det her, det viser altså rejsen igennem dødsriget, og står man tæt på, så kan man se, at der er sådan nogle små pile på, så det er altså virkelig den rejse, man oplever igennem dødsriget. Det er det, man oplever på de åndelige planer, og jeg synes, det er meget interessant, at Martinus med de her 7 søjler, eller 7 kolonner, viser sådan kvalitativt, hvor lang tid man opholder sig på de forskellige planer, eller de forskellige afdelinger i den åndelige verden, afhængigt af ens udviklingstrin. Det her er altså 7 forskellige mennesketyper, og så siger Martinus, at den violette farve, den symboliserer overbevidstheden, den symboliserer X2. Og alle levende væsener har 2 seksuelle poler, og de 2 seksuelle poler, de er altså nedgemt i overbevidstheden. Så hvis man er sådan ret tæt på, så kan man se, at der findes 2 lidt tykkere linjer her. Og det er så den lidt tykkere skillelinje, der adskiller X3 og X2. Der er en lidt tykkere streg op til X2. Så her i det violette felt, det er X2, har vi så de 2 poler. Det, der er imellem de 2 kraftige streger der, det er væsenets bevidsthedsstruktur. Og vi har selvfølgelig altid alle 6 grundenergier i vores bevidsthedsstruktur, men Martinus har indskrænket til at tegne de grundenergier, som er dominerende i bevidstheden på det pågældende udviklingstrin. Og her har vi så det enpolede væsen. Og Martinus han taler om, at enpoletheden, den kulminerer i midten af dyreriget. Og det er ved overgangen fra menneskeaber til abemennesker. Og her på jorden i dag, så har vi jo chimpanser og gorilla og orangutang. Det er menneskeaber, men vi er ingen abemennesker mere. De er uddøde. Så det første felt her, det er altså overgangsstadiet mellem dyr og menneske. I nogle foredrag, når han forklarer det her, så siger han dyrt, og andre gange så siger han dyremenneske eller abemenneske. Men det er i hvert fald en mennesketype, som ikke findes på jorden mere. Og denne mennesketype, der ser I jo, at det er domineret af instinkt, tyngde, og at det har en lille smule følelse. Og der er ikke så stor forskel på de 2 typer, men det her, det er så de primitive naturmennesker, som findes i dag. Der findes jo nogle i Borneos jungler og pygmæer inde midt i Afrika, og der findes altså stadigvæk nogle naturmennesker her på kloden. Og der har Martinus så udvidet bevidsthedsstrukturen til, at de også har fået lidt intelligens ind i bevidstheden. Så det var altså dyremennesket og det nuværende naturmenneske. Og det, der så sker hertil, det er, at nu kan I se, at nu er der kommet rigtig meget følelse ind i billedet. Og her er vi så kommet til det religiøse menneske. Og Martinus siger, at religion, det er jo baseret på tro, på følelse. Eller han siger et sted, at religiøsitet er baseret på en instinkt-følelseskombination. Det er jo så interessant, at vi, ligesom når man skal starte et nyt firma, så skal man have en startkapital. Og når man skal starte i et nyt spiralkredsløb, så skal man også have en startkapital. Og startkapitalen, det er den tidligere spiralkredsløbs kosmiske bevidsthed, omsat i automatfunktion. Vi har jo været igennem et spiralkredsløb, og så har vi været i de åndelige verdener og haft kosmisk bevidsthed der. Den kosmiske bevidsthed har vi brugt så meget, at den er blevet til automatik. Og det er det instinkt, som planter og dyr starter med. Og så siger Martinus, når disse folk er meget troende eller meget religiøse, så er det altså faktisk resterne af den kosmiske bevidsthed fra en tidligere spiral. Man ved bare, at der eksisterer en Gud. Man er så sikker på det, for den gamle
kosmiske bevidsthed er blevet til instinkt til automatfunktion. Så derfor det er sandt, fordi det står i Bibelen, det er sandt, fordi det står i Koranen. Også det ligger hos alle naturfolk, at der er en ånd i solen, i vandfaldet, i bjerget, i træerne, i vinden, i blæsten. Altså, de ser det hele som værende udtryk for en Gud, der taler til dem, og det hele er belivet eller animeret. Så det var altså det store spring udvikling herfra hertil. Det er følelsen, der kommer ind, og vi er nu altså ved det religiøse menneske, som har en instinktiv religiøsitet. De vender sig mod guddommen, og de er sikre på, at der er ånder og guder. Kommer vi så til den fjerde type, så er den store overraskelse, at nu er det intelligensen, som har fået ordentligt bøv opad. Der er kommet meget intelligens ind i billedet, og her er vi så ved nutidens moderne, materialistisk indstillede mennesker og ateistisk indstillede. De er materialister måske på den måde, de gerne vil have store materielle goder, men jeg bruger mere her udtrykket materialist i den betydning, at de tror på, at de er identiske med den fysiske krop, og når kroppen dør og falder bort, så er de ude af verden, så findes de ikke mere. De tror altså på, at de er deres krop. Her bliver så den nye store overraskelse, det er, at nu er der kommet noget intuition ind i bevidsthedsstrukturen. Og det er så en type, som Martinus kalder for genier. Og det er jo så altså mennesker, som er altså humant udviklet og intelligensmæssigt udviklet. Og han taler jo meget om, at følelsen den skal bruges med fornuft, følelsen den skal intellektualiseres, og intellektualiteten skal bruges med kærlighed, den skal humaniseres. Og så begynder det altså at komme intuition ind i billedet. De første udslag i intuition, det er jo, at kunstnere, opfindere og videnskabsmænd, de får gode idéer, de bliver inspirerede. I et foredrag, som Martinus holdt i Varnhem, sagde han, at når nu Einstein og Bohr kunne give videnskaben så meget, så skyldtes det, at de havde adgang til det kosmiske område. Man ser jo, siger Martinus, at de var meget humane og kærlige mennesker, og derfor havde de intuition, og det var derfor, de kunne give videnskaben så meget. Men går vi så herover, så har intuitionen udviklet sig endnu mere, og der er man så begyndt at få kosmiske glimt. Så de første udslag i intuition, det er jo altså inspiration og gode idéer, og det andet, det er altså, at man får reelle kosmiske glimt. Og sådan i verdenslitteraturen, så er Richard Maurice Bock, han er den, der har lavet klassikeren om kosmiske glimt eller kosmisk bevidsthed. Det var en britisk-kanadisk læge, som levede i 1800-tallet, og han døde i 1902. Og han var blandt andet over i Canada, og han kom ind i sådan en kreds omkring Walt Whitman, den store digter. Og han mente jo helt klart, at Walt Whitman havde fået kosmiske glimt, og der var mange meget inspirerede kunstnere. Der begyndte han så sine studier af kosmisk bevidsthed, og så fik denne Richard Maurice Bock selv et kosmisk glimt på et tidspunkt. Han fortæller, at han havde været til sådan en aften sammen med de her kunstnere, de har læst digter op, og han var så glad og så lykkelig og følte sig helt ophøjet, og så kørte han bort i en hestedrosje. Og så tænkte han, der er ild i drosjen, nej, byen brænder. Og så opdagede han, at der var hverken ild i drosjen eller ild i byen, men det var altså, hvad han så kalder et subjektivt lys. Altså han oplevede, det var en lysoplevelse, det var oplevet med flammer. Og Martinus han tangerede det også i morgens foredrag her med Moses, der så tørnebusken brænde. Der sagde han, det var jo ikke rent fysisk den brændte, men det var jo altså noget åndeligt, der gjorde, at han kunne se det. Og Martinus har i flere af sine bøger været inde på de her eksempler fra Bibelen med kosmiske glimt. Og jeg lige ved at tro, det er Vejen til indvielse, bog nummer 12. Men der han ellers så nogle andre steder. Han nævner altså tit, at når Moses ser tørnebusken brænde, så er det altså ikke en fysisk ild, men altså det var en ildoplevelse for ham. Og det er der også nogen her i Klint, der synes, det var lidt skrapt. Men altså Gud sagde, altså ikke det første, men det andet, det kommer bagefter. Det første, det var, at Gud sagde til Moses, drag dine sko af, tag skoen af, du står på hellig mark. Og så har Martinus engang skrevet en artikel i Kosmos, hvor han skriver, at egentlig så burde man også, altså i hvert fald mentalt set, drage sine sko af, når man er her i Martinus Center Klint. Så det var nogen, der synes det lød sådan lidt højt travende.
Men altså for Martinus at se, sådan rent åndeligt set, så skal det her jo blive til en stor skole i intellektualiseret kristendom. Det skal blive en skole i videnskabeligt gjort kristendom, og det skal altså blive en stor international helårsskole i åndsvidenskab, den højeste videnskab, der kunne findes. Og det mener Martinus så også, at det kan man også godt sådan rent mentalt have lidt. Men det er jo lidt nemmere her på efterårsferien og påskeferien at bede folk om at drage skoene af, fordi det hænger jo mudder og græs og sådan noget på det. Så jeg tror nok, I kan gå med til, at det iblandt kan være klogt at drage sine sko af her i Klint. Og han har så lidt lige med Richard Maurice Bock karakteriseret kosmiske glimt, og Richard Maurice Bock, han havde lavet, jeg tror det er 10 karakteristika af, hvornår han kalder det. Han kalder det så ikke for kosmiske glimt, han kalder det kosmisk bevidsthed. Han gik igennem verdenslitteraturen og fandt 20 sikre tilfælde på kosmisk bevidsthed, og 20 lidt mindre sikre. Og han lavede statistik på det, og det viser, at langt de fleste, de fik dem, når de var i 30'erne. Og det var ligesom om, at den der indvielsesalder, det var 30 år. Og man mener jo også, at Jesus var på forklarelsens bjerg og fik sin kosmiske bevidsthed, da han var 30 år. Og Martinus fik det, da han var 30 år. Og der var en hel masse, der var sådan der midt i 30'erne. Og han lavede også statistik over, på hvilken årstid de fik det. Og det fik de interessant nok til i foråret. Der er den der forårsenergi. Og det er måske også nogle astrologer, der siger, jamen altså det første tegn, det er jo der, når man går fra fiskenes tegn ind i vædderens tegn. Og det var jo også lidt interessant med Martinus, at han fik kosmisk bevidsthed den 24. marts, hvor det er den 21. 22. marts, man går ind i det nye tegn. Så det var sådan en overvægt af, at man får det i 30'erne, og man får det der i foråret. Nu er jeg jo blevet folkepensionist, så løbet er jo nok kørt for den her omgang, at han siger jo så netop, at man skal have en god sundhedstilstand. Man skal have en det er jo ligesom, at der er visse aldre, hvor kroppen er moden til noget. Kroppen er moden til at lære at gå, når man er 1 år. Ligesom man er moden til at lære at tale, når man er 2 år, eller når man er 12 år, eller hvor meget nu der. Så går man ind i puberteten. Altså man har ligesom visse modningsting. Og for at kunne bære disse meget højere og stærke vibrationer, så skal kroppen åbenbart også være modne så meget, at man skal være i sin manddoms fulde højde. Men en af undtagelsen, det var faktisk den svenske Emanuel Swedenborg. Han fik en lang række oplevelser i 50-årsalderen, så der er måske håb for nogle af jer endnu. Og jeg tror, han stod noteret for 2, 3, 4 kosmiske glimt, men han var jo også meget medial og meget clairvoyant. Jeg læste lidt om Swedenborg en gang, og han boede så oppe i Stockholm og blev dyrket lidt af Society, og så siger han, ja, men altså, den afdøde apoteker, han er kærester nu med borgmesterens kone på det åndelige plan. Og det gav jo store raballer deroppe i Stockholm i selskabslivet. Men det var jo sådan set ikke kosmiske glimt. Men altså man kan se, at han har taget alle de gamle kristne mystikere med Jakob af Bøhme og Mester Eckhart, og jeg kan ikke lige huske, hvad de hed de andre, men det ser også ud til, at Hildegard af Bingen, som levede der i 1100 og noget, at hun også har haft kosmiske glimt, og nu har han jo så mest haft kendskab, men det er jo også sufier. Inden for muslimerne er det også sufier og sufimestre, som har haft tydeligere kosmiske glimt. Men det første karakteristika, det er ved de her kosmiske glimt, det er en ildoplevelse, en lysoplevelse. Og da Paulus gik fra Damaskus til Jerusalem, han forfulgte jo Kristus, så faldt der ildtunger ned fra himlen over ham. Der var der også noget med nogle ildtunger, der kom over disciplene. Så der er altså nogle... Det næste, han siger, det er, at man får en moralsk løft, en moral elevation. Altså man bliver så lykkelig og så salig og så glad. Altså det giver en glædesoplevelse af den anden verden at få den her åndelige oplevelse. Så det var altså et følelsesmæssigt løft, altså sådan en slags åndelig, hvad skal man sige, altså et løft, altså en lykke og en glædesfornemmelse. Og så det tredje, det var, at man fik en intellektuel oplysning. Han sagde, at han kunne få en viden, det ville taget ham mange år at studere sig til. Og han fik også en viden, som han ikke kunne studere sig til. Så man får altså en kundskabsmæssig løft. Og det var jo så også det, Martinus sagde. Han fik jo adgang til vidensoceanet. Og hver gang Martinus formulerede et spørgsmål, så fik han svar på det. Men han fik kun svar på det, han spurgte om. Der er det mere luksus, når jeg har spørgetime, så får man også svar på noget, man ikke har spurgt om. Det er jo sådan en ekstra service. Og så kommer han så for eksempel til det 4. punkt, og det er så, at man kan få en oplevelse af udødelighed. Altså man mærker bare, at jeg er udødelig. Det er ikke sådan noget, der bliver fortalt en. Det er ikke noget, man ser i ord eller former eller farver. Man kan bare mærke, at jeg er udødelig. Og der har jo været mange udsendelser i fjernsynet om folk, som har haft nærdødsoplevelser.
det er jo folk, som har haft en nærdødsoplevelse. De ved bare, at de er udødelige. De ved, det er et liv. De glæder sig måske ikke lige frem til at dø, men de siger, når døden kommer, så skal de være velkommen, for de ved, de fortsætter. De ved, der er noget på den anden side, ikke sandt? Og det er jo også netop sådan, som Martinus beskriver det, og Richard Maurice Bock, altså det er et kæmpe løft ved selvoplevelse, at få at vide, at jeg er udødelig og evig. Martinus siger jo, derefter forsvinder dødsfrygt som dug for sol. Man er stadig ikke spor angst for at dø. Og så det femte, det er så også, at man kunne opleve, at det hele vibrerer af kærlighed. Martinus taler om, at verdensaldets grundtone er kærlighed, og de kunne altså også føle, at det man før havde oplevet som ondt og smerteligt, det var bare kærlighed i forklædning, at hele universet det vælger af kærlighed, og vi tror det er ondt, men det er i virkeligheden en fordel og en nødvendighed. Og så kan jeg ikke huske de sidste punkter han har, men ellers så er det jo så, at Martinus siger, at man oplever livets principper. Man vil for eksempel også i et kosmisk glimt kunne opleve jordkloden af et levende væsen. Man ville kunne opleve solsystemet, man ville kunne opleve, at hele universet er et levende væsen. Og man ville også kunne opleve, at liv i mikrokosmos. Og nu associerede jeg lidt til Sverige, og det var jo Ruth Dahlin, som fik et kosmisk glimt. Og bogen hedder Visionær i det 20. århundrede. Og hun var ude at gå en tur og kom til at stoppe op ved et grantræ. Jeg tror, det var en grænnål eller en fyrenål. Eller så var det nogle snekrystaller på den fyrenål. Men hun oplevede, at hun gik ind i den mikroverden. Og hun gik ned i mikrokosmos. Og så oplevede hun, det var en vidunderlig smuk og skøn verden. Altså det vibrerede af liv, og det var så umådeligt skønt og fantastisk. Og det var jo altså en umådelig vidunderlig, skøn, dejlig oplevelse, og ligefrem opleve dernede i mikroverdenen, at det hele, det var en smuk verden, der vibrerede af liv. Og så fortalte hun med sin mand og sin præst om det, og det var ingen, der forstod hende, og hun begyndte måske næsten selv at tvivle på sin oplevelse, at der noget galt med mig, har jeg taget fejl, og det viser jo så, altså den oplevelse gav også lidt bagslag for hende, fordi hun følte sig ikke forstået af andre, og tænkte måske den største og den bedste oplevelse, man har haft i livet, er det ikke andre, der kan forstå, og de stiller det spørgsmålstegn ved det. Så det bruger jeg som en af de små fordele, det kan være ved at studere Martinus. Hvis man skulle rende ind i sådan en oplevelse, så kan man måske sige, at jeg er måske ikke helt skør, altså at det kan være, at det hører lidt med til køreplanen. Nogle gange har jeg også læst, at folk, som har fået kosmisk glimt, også har fået det i perioder, hvor de har haft kriser og problemer. Men det kan så være, at man har haft brug for et guddommeligt skulderklap. Også dem, der har været syge og kan få sådan nogle dødsoplevelser. Men ellers så kommer de typisk i perioder, hvor man er lykkelig og glad og tilfreds med livet og i harmoni. Martinus siger meget humoristisk, man skal ikke tro, at man får et kosmisk glimt i et raseriudbrud. Og apropos Niels Bohr, så havde han jo besøg af den store tyske fysiker Heisenberg. Og Heisenberg, det er ham, der lavede den her berømte usikkerhedsrelation. Og så trængte han lige til lidt ferie fra Niels Bohr, og så tog han ned på Helgoland. Og der var han nede i juni måned, og det var vidunderligt vejr og en skøn sommeraften. Så han følte sig så glad og så lykkelig. Og der var det så, han fik sin inspiration til sin usikkerhedsrelation. Og i gamle dage, da jeg fulgte med i Nobelpriserne, der var der tit en rundbordssamtale bagefter, hvor der sad 2 journalister og 2 studenter og så en række Nobelprisvindere. Og de blev tit stillet, måske næsten rutinemæssigt, hvad forstår de ved intuition? Jeg vil næsten sige, halvdelen af den definerede det omtrent ligesom Martinus gjorde. Og Martinus siger, med intuitionen kan man opleve nogle af livets sandheder, nogle af livets principper, nogle af livets lovmæssigheder. Og han siger også, at kunst er høj intellektualitet inkarneret i fysisk materie. Høj intellektualitet inkarneret i fysisk materie. Så bliver det en evergreen, så bliver det en klassiker. Når man rammer en af livets helt store sandheder og kan udtrykke den i sin kunstform, så bliver det til en evergreen, en klassiker. Og derfor er det jo også mange kunstnere, som i få sekunder har oplevet, hvad orkesterværket, hvad romanen, hvad balletstykket, hvad det hele skal handle om. De har fået det i nogle få sekunder af intuitiv vej. Og de ser det også lidt med Mozart. Han kunne i løbet af nogle få sekunder få en inspiration til et stort orkesterværk. Men så tager det bare et halvt år at skrive noderne ud til alle instrumenterne. Hvad det man siger? 1 sekunds inspiration og et halvt års transpiration. Altså det er hårdt arbejde at føre det ud i livet. Nå, men nu kommer jeg til at holde et helt andet foredrag, fordi jeg kom ind på kosmiske glimt. Hvis I kigger godt efter dernede, men de findes også måske lidt forstørret et andet sted, så er den blå farve nu her gået over grænselinjen. Den blå farve er så at sige gået ind i X2, både her og her. Og det betyder så, at med kosmiske glimt og kosmisk bevidsthed kan man kigge ind i X2.
Altså Martinus havde jo ikke kunnet lave sine analyser af x1, x2, x3, hvis han ikke havde haft den der intuition. Og det har Martinus i sit symbolsprog vist ved at gøre det på den her måde. Så den 7. type, det er det kosmisk bevidste væsen. Og nu har jeg ikke snakket så meget om polerne, men nu ser I her, nu er de to poler i fuldstændig balance, fuldstændig harmoni. Det er et totalt dobbeltpolet væsen. Det er et Kristusvæsen. Så vi har altså her et udviklingsafsnit. Det er simpelthen den sidste halvdel af dyreriget. Fra total enpolethed op til dobbeltpolethed. Der er for eksempel vinbjergsnegle eller nogle andre dyr. De er sådan lidt tvivlsomt køn. Så den måned, så er det en han, og næste måned er det en hund og sådan. Det kan godt skifte lidt. Men det skyldes, at de er tættere på planteriget på en måde. Fordi planterne, de er dobbeltpolede. De har jo både støvdrager og støvfang, altså de har begge kønsorganer inkorporeret i sin struktur, og så begynder det at blive spaltet ud. I 1984 holdt jeg foredrag i USA, og der havde jeg en halvkusine oppe i den nordlige del af Californien. Og der boede sådan nogle hippie i campingvogne, og de havde sådan et forsamlingshus, sådan et tipit-sæt, og så skulle jeg så fortælle om Martinus, og tænkte, de skal have noget om polforvandlingen. Og så fortalte jeg, og så i slutningen af planteriget, så er der nogle planter, der begynder at spalte sig ud, sådan at man får for eksempel altså hanplanter og hundplanter. Det begynder lidt med, vi har eg og bøg og birk og hassel. De har hanblomster og hundblomster, altså hanblomsterne, det er rakler, det begynder at blive spaltet ud. Men det findes også ved stargræsser, og så er der også, hvis man kommer til pil, så er det faktisk hanbusker og hundbusker. Humler og hamp, de er også spaltet ud. Og så var det nogle af de der hippies, der sagde, det tror de gerne. De mente altså også, at hamp, det var en meget højt udviklet plante der. Det var de helt sikre. Jo, det skulle nok passe, det Martinus sagde. Det måtte være en af de højest udviklede planter. Så man kan sige, at udspaltningen i de to køn, den starter i slutningen af planteriget, og derfor kan de mest primitive dyr i starten også godt. De er ikke kulmineret i enpolethed endnu, de er faktisk på vej ned mod en enpolethed. Hvis vi så siger, det er altså de her 7 mennesketyper, og så skal vi se på, hvad de oplever på det åndelige plan. Så er her et felt med en lidt kedelig farve. Jeg ved ikke, man skal sige, at den er gråbrun. Og det er så det, Martinus kalder for skærsilden. Det er det ubehag, som man kan opleve på det åndelige plan, lige når man er død. Og så kan man undre sig over, at der faktisk findes dyr her, som oplever ubehag efter de er døde. Man skulle jo synes, at dyr måtte leve helt i harmoni med naturen. Men Martinus giver den forklaring, at dyr kan jo blive slået ihjel, altså de kan jo dø som unge, så er de ikke forberedte på at dø, og derfor kan de godt få brug for en skytsengel. Og jeg tror, det er Alf Lundbæks dagbog Dage med Martinus 1928-32, hvor Martinus skulle have sagt, at der er en stor koncentration af skytsengle ved slagterierne. På de danske slagterier slagter de tusindvis af svin om dagen. Og der er faktisk nogen der, de skal have hjælp, fordi det er jo rent chok for dem, at de lige pludselig dør, de kommer over på det åndelige plan, de er ikke forberedt på det. Selvom de dyr lever instinktivt, så kan de altså få brug for det. Og så siger Martinus også, og på det åndelige plan, så flygter disse dyr fra menneskene. Vi tror jo, vi er dyrenes venner, men når man lige har været en tur igennem slagteriet, så er det altså ikke så sjovt at se nogle mennesker. Så på det åndelige plan, så flygter de der dyr fra menneskene. Og det gælder jo også de her. Men vi ser så altså, at man får mere og mere ubehag lige efter døden. Og det er måske meget forståeligt, at når vi kommer til den midterste type, det ateistiske, materialistiske, moderne menneske, der har man altså en maksimal skærsild. Og det er jo fordi, man tror, man er identisk med sin fysiske krop, og man er bange for at dø. Og Martinus taler jo om, at der er den rigtige fysiske verden, og så er der den rigtige åndelige verden. Men derimellem er der en mellemtilstand. Denne mellemtilstand kalder Martinus også nogle gange for den første sfære. Og mellemtilstanden består i, man er vitterligt død, man er vitterligt på det åndelige plan, men tankerne er stadigvæk på det fysiske plan. Man er fuldstændig tilbage i tankerne. Jamen så er man jo midt imellem. Man tror, man er i den fysiske verden, men man er rent faktisk i den åndelige verden. Jeg læste en bog om, hvad medier kunne hente ud af den åndelige verden. Og der er en historie, jeg glemmer den aldrig. Det var over i London, der var en Mr. Jones. Han havde jo sine rutiner. Han har arbejdet på det samme kontor i 37 år, men så døde han en dag. Men det kunne han ikke rigtig forstå, så han fortsatte jo med at gå på arbejde. Og hver morgen så gik han ned og stillede sig ved bussen og kørte med bussen. Men han syntes godt nok, det var sådan lidt mærkeligt, at chaufføren var ligeglad med, om han havde billet eller ikke havde billet. Og
De kunne ikke rigtig forstå det der. Så en dag så opdagede han, at der var en anden en, som ikke viste billet i bussen. Så begyndte han at snakke til den der person. Hvordan kan det være, at du ikke viser billet? Jamen ja, din skytsengel, jeg er kommet for at hente dig. Kom, nu tager vi afsted. Nej, siger Mr. Jones, vi må vente til næste stoppested. Så altså sådan som den historie var fortalt, så var det altså, at hans tanker og hans rutiner var fuldstændig på de fysiske planer. Det siger Martinus også, har man været en forretningsmand og haft et firma og været optaget af det. Jamen så dør man. Jamen, man kan ikke lave andet, så fortsætter man med at gå rundt der på arbejde. Der er også nogle clairvoyanter, der kan se, at de afdøde, de fortsætter med at gå rundt på det fysiske plan, fordi de har ikke fattet, at de er døde. Og Martinus levede jo også i tiden der omkring 1. verdenskrig, og der blev de jo kommanderet op af skyttegravene og skulle storme mod fjenden. Og der var jo også nogen, der kunne se, at de blev jo så skudt, mange af dem. De sad jo bare der med maskingevær og plukkede dem ned, når de løb frem. Og så faldt de ned til jorden. Men på det åndelige plan, så fortsatte de angrebet. De forstod ikke, at de var døde. Og der skriver Martinus i den her dejlige, lange artikel, på svensk er den lavet som en lille bog, som hedder Gennem dødens port. Disse skytsengler prøver på så at hjælpe dem til at forstå, at de er døde. Så kan de på det åndelige plan materialisere et feltlazaret. De kan lave Røde Kors telte med Røde Kors, og der er sygeplejersker og læger. Og så begynder de alligevel at tænke, hov, hvad er det for noget? Hvad er der sket? Er jeg blevet såret, eller hvad er der i vejen? Og så kan de på den måde få dem ind på de tanker, at de er døde. Men det kan altså være svært at forstå, at de er døde. Og særligt slemt er det jo, at hvis man har en fysisk last, hvis man er alkoholiker, hvis man er narkoman, eller man har nogle meget uheldige seksuelle vaner og seksuelt afsporet, dem kan man ikke få opfyldt på det åndelige plan. Man kan godt på det åndelige plan drikke sådan en flaske øl, men det er jo åndeligt. Man får ikke den samme sus, eller narkomanen får ikke den samme rus, som man får i den fysiske krop. Det kan de ikke få på det åndelige plan. Og så begynder de at søge sig ind i nærheden af alkoholikere, narkomaner og perverser og afsporede folk osv. Og derfor kan man så også opleve det her med klæbeånder, og de kan blive besatte af væsener, fordi de vil gerne opleve det. Og vi så jo også den berømteste episode i den her TV2-serie med åndernes magt. Det var jo med glasbordet, at ham Frank Mungo, han blev så kaldt ind til et sted, hvor de kom med kameraer. Og der var så en person, han havde det rigtig dårligt, hver gang han var på værtshus. Og så var det så altså, fordi der var en afdød alkoholiker. Og jeg tror også, var det Frank Mungo eller ham selv, der sagde, de synes det lugtede af rødvin. Altså fordi, at den afdøde var helt vild med at drikke rødvin. Men vedkommende kunne godt være i fred, når han ikke havde drukket noget. Men lige så når han blev fuld, så begyndte den der klæbeånd og ligesom at snylde lidt på hans rus eller på det der. Og så sagde Frank Mungo jo så til ånden, jeg vil gerne have, at du går videre. Og han så forklarer ham, jamen du er jo død, og du har ingen fordel af det her, og du skal gå videre til det åndelige verden og forklare og parlamenteret med ham. Og så vil jeg gerne have, at du giver et tegn, når du er gået væk. Og så lød der et øredøvende brag efter et minut. Og så det der glasbord, det revnede. Man kunne lige se teknikeren, det var næsten lige før kameraet hoppede. Og det var sådan et tykt bord, hvor man altså godt kunne stå på. Så det var sådan det mest dramatiske og det mest spektakulære, det var i den serie der. Men det viste jo altså noget om det der med, at de er altså alt for jordbundne. Martinus kalder dem altså også nogle gange for jordbundne ånder, hvis man er meget jordbundet. Men man kan altså simpelthen også bare være meget jordbundet af sin tankegang, af de fysiske vaner. Så er man meget jordbundet og forstår ikke, at man er død. Og Martinus gør jo også meget ud af at forklare, hvor ubehageligt det er at dø som selvmorder. Man tror, man løser problemerne ved at gøre selvmord, så er man ude af det. Men døden er livets største overraskelse. Det første, man oplever, når man er død, det er, at man lever. Og at man har faktisk de samme tanker, efter man er død, som man havde før. Det, der sker, når man dør, det er, at det bliver slukket for de 5 fysiske sanser. Man kan ikke lugte og smage, man kan ikke høre og se, og man kan ikke føle noget. Så det er simpelthen bare den ydre verden, der falder væk. Hvad er det så tilbage? Så er det den indre verden. Så er der tankernes verden. Og det bliver så mærkeligt nok den ydre verden. Det bliver den verden, man kommer til at leve i, når man er død. Men så kommer man så videre og fortsætter med sine vaner fra det fysiske plan. Men så ser vi jo så også, at denne skærsild, den forsvinder. Og så synes man jo, at det må da kræve en ekstra forklaring. At selv en dobbeltpole kan have skærsild. Og det forklarer Martinus så her med, at inkluderet i det, der er der altså også det, at man skal vende sig af med de fysiske vaner. Og Martinus, han er jo gået 90 år i en fysisk krop. Han var jo vant til at gå hen ad gulvet og vant til at have faste underlag under fødderne.
Det har man ikke i den åndelige verden. Den åndelige verden er en fuldstændig ren elektrisk verden. Der findes ikke noget fast underlag i den åndelige verden. Og Martinus, den fungerer på en helt anden måde. Der er ikke afstande, der er ikke steder, men der er bølgelængder, der er frekvenser. Og det forstår jeg særlig godt, fordi jeg er meget interesseret i paraboler og satellitreceiver osv. Der kan man, hvis nu man har sådan en receiver, der kan tage Astra og Hotbird, så kan man godt få 400-500 tv-kanaler ned. Og så har jeg lært i fysik, at i de her kobberledninger, der løber elektronerne hulter til bulter. Så tænkte, det er alligevel grov, altså. Der har de 500 programmer blandet sammen i sådan en kobberledning. Det er bare sådan nogle elektroner, der løber igen. Hvordan kan man skille de der programmer fra hinanden? Men det gør man så med en fjernkontrol. Og så i gamle dage, da jeg startede med det, så skulle man stille ind på en bestemt frekvens. Nu er det jo sådan automatiseret, automatisk søgning. Men der kunne man stille den på 11.111 MHz, så fik man BBC World. Stiller man ind på 11.118 MHz, så fik man CNN News. Og det var jo så fantastisk. Altså der stiller man det faktisk ind på en ganske bestemt frekvens, og så får man et fjernsynsprogram, der er lige så skarpt, som det skal være. Og sådan er det også i en åndelig verden. Tænker man på en bestemt person, så har man lige zappet ind på det program. Tænker man på noget andet, så zapper man ind på det program. Så ligesom altså hele verden, alle tv-programmer, de kommer til mig, når jeg har en tv-kontrol. Og min tv-kontrol, det er simpelthen bare mine tanker. Det jeg tænker på, det er der. Og i et foredrag sagde Martinus, på det åndelige plan har man ikke brug for hænder og fødder. Og jeg har tænkt så meget på det. Det har sagt mig så meget. Tænk jer at leve en tilværelse, hvor I ikke har brug for hænder og fødder. Men jeg siger det også i forbindelse med de fysiske vaner. Vi er så vant til at gå, vi er så vant til at bruge hænderne, og så kommer vi til at leve i en verden, hvor vi slet ikke skal bruge det. Jeg så en film, der hed The Sessions med Helen Hunt, og det var så om en mand, som lå i en jernlunge. Han kunne næsten ingenting. Han kunne blinke lidt med øjnene. Og jeg tænkte bagefter, det var jo en fantastisk film, og man fik skildret, hvordan han oplevede det hele. Men han kunne jo ikke bruge arme og hænder og ben. Altså, han havde næsten kun sin bevidsthed at bruge. Og jeg tænkte, det minder jo meget om den tilværelse på det åndelige plan. På den måde, at det eneste, man kan manøvrere med på det åndelige plan, det er tankerne. Man har ikke andre muligheder for at manøvrere med ting anden med tankerne. Så det er jo en helt anden verden. Og han siger også, at den åndelige verden er over det hele, alle steder. Det er bare et spørgsmål om at stille ind på den rigtige bølgelængde. Det er sådan lidt med min fjernsynsanalogi, så kan man jo sige, at Danmarks Radio, den er jo alt i Danmark. Det er ligegyldigt, hvor man er i Danmark. Så skulle man kunne tage de programmer. Ikke? Programmerne er der hele tiden, overalt, og sådan er den åndelige verden også. Og Martinus siger, at den fysiske hjerne er bare et relæ, det er bare en antenne. Hvis man sidder og løser en sudoku-opgave, eller en kryds- og tværs-opgave, og bruger sin intelligens, så siger Martinus, så er man i virkeligheden i visdomsriget. Altså, vi tænker ikke på det fysiske plan, vi tænker ikke med den fysiske hjerne, så vi er faktisk i den åndelige verden. Og hvis ens gode hjerte løber af med en, og man gør noget meget kærligt og venligt, og man hjælper et andet menneske, så er man faktisk i det rigtige menneskerige. Ikke? Altså, det er ikke en fysisk handling, det er bare en transformator ned til det fysiske plan. Så selv Martinus skulle jo vende sig af med at gå på et fast underlag, og skulle vende sig af med. Og når man så kommer over på det åndelige plan, så, der kan jeg lige sige, den der bog, som jeg refererede til før, med at de har fået der videre medier, så vil de gerne have de afdøde i de der mediumistiske sangstemmer. Hvordan ser husene ud derovre? Og de fortalte aldrig nogensinde om køkken, badeværelse, toilet, soveværelse. Det fandtes ikke. Er det ikke mærkeligt? Man skal over til en tilværelse. Man skal ikke spise mere. Min dag, den bliver i den grad sat i rammer af morgenmad og frokost og aftensmad. Og den bliver sat i rammer af, nu er jeg træt, nu skal jeg sove, nu skal jeg vågne, og nu er det sommer, og nu er det vinter. Det findes ikke på det åndelige plan. Der er ikke den der markering af. Så det vil også være mærkeligt, at man lever ligesom i det samme nu hele tiden. Altså man er ikke påtvunget nogen døgnrytme, nogen årsrytme, så det er en helt anden tilværelse at være i. Og så siger Martinus også, at de her selvmordere, og når folk kommer over på det åndelige plan, de føler, at der sker ingenting. De kan måske føle, at de sidder fast i mudder, de kan ikke bevæge sig. Der er lodrette mørke fjeldsider, og der er måske lidt lyst op, og så står de bare der. Kommer ingen vegne, og der sker ingenting. Altså, hvis det ikke sker noget i deres bevidsthed, så sker der ingenting. Og det er jo en helt forfærdelig tilstand at komme i. Det er jo ikke sådan, nu står solen op, eller nu går solen ned, eller nu synger fuglene, eller her er nogle smukke grønne træer osv. Martinus siger, at det er en fordel ved den fysiske verden, at hvis man er nedtrykt og deprimeret, så kan solen skinne, fuglene kan kvidre, mennesker kan smile til en, man kan se smukke blomster, så kan der komme lys ind i bevidstheden. Det kan der ikke der på den åndelige verden, lige når man er død, fordi man lever i sine egne tanker. Og i en af de båndoptagelser, vi har, så siger Martinus lidt om, hvordan en skytsengel kan prøve at hjælpe
en af de der. Og vedkommende sidder så fast i mørke. Der sker ingenting, men til sidst så siger de jo, hvad er det her for noget? Er det helvede? Er jeg død? Hvad er det for noget? Og så begynder de at blive interesseret i hjælp, og så kan de få hjælp. Og så siger så skytsenglen, nu skal du forstå, du er død. Og nu altså, det du ser, det er dine tanker. Og så siger skytsenglen, nu er det altså mit eksempel, men altså, så siger skytsenglen, nu tænker jeg en blomst. Og så er der en blomst, så kan den anden se en blomst. Nå, men nu kan du jo prøve at tænke på noget. Prøv at tænke på en blyant. Altså, det var ikke det, siger Martinus ikke, det er mig, der siger det her. Prøv at tænke på en blyant. Tænk på en lille ting, siger Martinus. Og så opdager vedkommende, jamen hov, der er jo en blyant. Nå, siger så skytsenglen, prøv at tænke dig noget større. Prøv at tænke på, at solen skinner, og der er skyer på himlen osv. Og så kommer det også. Så der kan skytsenglen lave sådan en lille pædagogisk kursus, for at få dem forklaret, at nu er man i en åndelig verden, hvor spillereglerne er helt anderledes. Og det hele, alting former sig efter tankerne. Det er tankerne, der bestemmer, hvordan det er. Nu er tankerne jo vores indre verden, men når den ydre verden og den fysiske verden falder væk, så er tankerne jo faktisk blevet den ydre verden. Og en ting, jeg synes, det var så sjovt, det er, Martinus siger, man kan godt tale på det åndelige plan. Men de andre kan allerede se, hvad man vil sige, før man udtaler det. Hvis man hørte den slags mennesker, der tænker, før man taler. Men det er jo så også mærkeligt. Selv at tale bliver overflødig. Og Martinus siger også, at det er også overflødigt at have en organisme. Og han nævnte det faktisk her i morgens foredrag om materialisationer fra det rigtige menneskerige, at så kan de godt vælge at vise sig i en organisme. Men man behøver ikke at være i en organisme. Og faktisk så er man jo faktisk sine tanker. Så på en måde så kan man vise sig sådan, som man vil. Og det var også en ting, som Martinus gør meget ud af, og det er jo det her med, hvordan skytsenglene hjælper ved at suggerere. Og da vi arbejdede med det, fandt vi ud af, at der er næsten 2 slags suggerering, altså 2 slags hjælp. Og den første hjælp, man får, det er jo så altså selvmord og folk, som har sortsyn og altså er meget deprimerede og nedtrykte. De er jo virkelig i den der mørke skærsild. Og de kan så få en hjælp af skytsenglene til at komme ud af den der mørke situation. De kan komme ud af de mørke tanker. Og længere ned ad vejen, så forklarer Martinus jo også, at når man skal ind i den åndelige verden, så skal alt fjendskab og alle mørke tanker jo også fjernes. Prøv en gang at forestille, at man dør. Nej, hvor er det skønt. Og så efter et par år, så kommer ens nabo. Nej, kommer han nu også her, altså. Så er man så, at ens nabo også er kommet til paradiset. Det er jo ikke så rart at møde ham her. Det kan jo ikke nytte noget på det åndelige plan, at der er nogen, man ikke har lyst til at træffe derovre. Og der siger Martinus så altså, at man kan altså, skytsenglene kan suggerere alt det der væk. Han siger, man kan ikke huske, at man har været uvenner. Og nu da vi lige er nabo til køkkenet, så fungerer det lidt ligesom når man skaller løg. Man kan tage det ene lag af efter det andet. Og Martinus siger altså, den bortsuggereringsproces, det er altså faktisk en personlighedsspaltning. Og det er sådan altså, at skytsenglene kan lave sådan en slags operation, hvor de tager alle de mørke, alle de negative, de bliver simpelthen taget ud af bevidstheden. Derved går man ind i den åndelige verden med en reduceret bevidsthed. Så vil vi se, hvor meget det bliver tilbage, når nu alt det mørke, det sorte og det egoistiske er sorteret fra. Han siger, det kan være en mand. Han har været en rigtig bølle, en rigtig bisse, en rigtig vred mand. Men det kan jo være, at han har elsket en lille hund. Og den kærlighed, han har haft i den hund, det lys, han har haft i hund, det kan han opleve på det åndelige plan. Og han siger jo også, at vi kommer alle sammen til at få vores krukke fyldt med lykke. Og nogen, de har bare en lille krukke, men når den er fyldt, så løber det jo over. Og så er der nogen, de er store krukker. Nej, nogen har store krukker. Og når den er fyldt, så løber det også over. Så det er også meget sjovt, uanset hvad for et udviklingstrin man er på, så får man så meget lykke, som man kan tage. Og når man ikke kan tage mere, jamen så løber det jo bare over. Men han har så den her interessante tillægsoplysning, at når de tager de der energier ud af bevidstheden, så er det jo ikke et ingenting. Og hvad sker der så med de energier, der bliver skrællet ud? Ja, han siger, de har form som et menneske. Og det er så det, der bliver til spøgelser. Og der er så meget energi i de der, så de kan holde sig i 4, 5, 600 år. Og det er jo blandt andet også det, jeg er lidt inde på med de fysiske vanetalenter. Hvis man i 50 år har været vant til at rejse fra sin lænestol og gå ud og sætte tevand på i køkkenet og gå tilbage igen, og gulvet knirker hver eneste gang, man går der i 50 år.
Så dør man. Så flytter nogle nye ind. Så kan de høre, det var da mærkeligt her ved 8:30-tiden. Der er det ligesom om at gå lidt knirker her og så videre. Men det er ikke fordi, at vedkommende er der. Det har ikke noget med det her besættelse med, at man prøver på at besætte andre og komme ind på det fysiske plan. Det er en ren automatik. Det er ligesom et energimønster, der bliver stående. Jeg ved, ligesom lidt ringet i vandet. Altså sådan noget, det kører ligesom af sig selv. Det er der ikke nogen energi bag ved det. Så det er altså det, der kan blive til spøgelser. Men, siger Martinus, det kan også være mennesker, de er troende, de tror på Gud, og de har næsten ingen mørke tanker, de er gode og kærlige, og de er sikre på, når de dør, så kommer de til Gud. Gud sidder på tronen, Jesus ved den ene side, den hellige ånd ved den anden side. Der står engler og spiller på harper, og der er salmesang, og de har glorie og englevinger, og det bliver, som det bliver. Eller som de har forestillet sig det. Dog siger han, alle disse forestillinger, det er nogle forestillinger, det er fysiske forestillinger, som de har fået i kraft af religionsundervisningen. Så det første, man oplever, den første sfære, det er altså de her jordiske forestillinger. Men her har vi så med rød og orange farve en paradishzone. Der får man et paradis, men når det er rødt og orange, så betyder det, at det er et jordbundet paradis. Vikingerne, de elskede jo at slås og kæmpe, så deres paradis, der skulle de jo kunne slås videre. Og der var det jo så i deres paradisforestilling, at når man så var færdig med at slås derhen ved fyraften, så kunne alle de døde rejse op og gå med hjem. Så at man kunne fortsætte kampen næste dag. Det var jo deres paradis. Man taler om, at indianerne har deres evige jagtmarker. Det var jo også indianernes hobby og liv. Og han siger jo så også, at dyrene, de lever faktisk i et paradis her på det fysiske plan. Så deres paradis på det åndelige, det bliver en slags kopi af den fysiske verden, men på det åndelige plan. Det kan også, han siger også, at det kan være, at det er en jæger, og han går og skyder, og det er hans store hobby og lyst at gå og skyde. Jamen så er det jo klart, så skyder han jo videre på det åndelige plan. Men der kan han jo ikke skyde nogle dyr. Men altså det er jo det er hans paradis at gå rundt i skoven, og der er masser af dyr, og så går han og skyder der. Det kalder Martinus så det inhumane paradis, men det er jo en paradis for dem. Men så taler han også om det humane paradis. Og den bog, hvor Martinus før den her 6. symbolbog har udtrykt sig mest om døden, det er bog nummer 25, som hedder Vejen til paradis. Det er altså et Martinus lille hovedværk om rejsen gennem dødsriget. Og der skriver han om det humane paradis og det inhumane paradis. Og nu er vi så altså kommet til det humane paradis. De skal også have hjælp af skytsengle, for de skal have suggereret alle de fysiske vaner væk. De skal have suggereret alle fysiske vanetalenter væk. Man skal ikke gå mere, man skal ikke bruge hænderne, man skal ikke spise, man skal ikke sove. Altså, der er så mange ting, som man har gået og gjort år ud og år ind og år ud og år ind. Så det skal altså, så selv de fromme og kærlige, de skal også have de fysiske vanetalenter væk. Og så kommer man så ind på de rigtige åndelige planer. Så det er altså både, kan man sige, både de mørke forestillinger, der skal suggereres væk, men også selv de lyse forestillinger. Og så ser vi så her med den gule farve, det er det rigtige menneskerige. Og så kan vi så se, de her mennesker, de har ikke ret meget følelse, de har ikke ret meget kærlighed, og derfor får de et relativt kort ophold i det rigtige menneskerige. Hvis nu vi sætter en hund ind på vores mest kendte kunstmuseum Louisiana, og det er Monet eller sådan noget, så har hunden, den løber den korteste vej ned til køkkenet, fordi den kan lugte her af mad. Den er slet ikke interesseret i de der kunstværker, men de andre kunstkender, de går jo og kigger og går fra billede til billede og nyder det. Men det kræver jo, at man er kunstkender, for at man kan nyde dem. Så det vil sige, at man skal også have nogle evner for at kunne nyde kunstværkerne. Og sådan er det så også, at man skal have ting i sin bevidsthedsstruktur, der gør, at man kan opleve noget på det plan. Og her ser vi så, her er følelsen vokset meget i bevidsthedsstrukturen. Kærligheden er vokset meget. Og derfor får man så tilsvarende et langt ophold i det rigtige menneskerige. Og i det rigtige menneskerige, der kan sådanne afdøde mennesker arbejde med at være skytsengle. De kan hjælpe på det fysiske plan. Hvis det er en mor, der er død for sine børn, eller hvis en, der har en god ven, der er død, så kan man fra det åndelige plan blive skytsengle for den, der er tilbage på det fysiske plan. Og Martinus siger, at man bliver automatisk skytsengle i kraft af kærlighedsbånd. Men man kan ikke blive ved med at være skytsengle, det ved jeg ikke. Det er ikke Martinus tal, men det kan måske være 5, 10, 12 år, altså man skal også videre. Men siger han, det at være skytsengle, det er jo ikke en fast tids... Det er ikke ligesom at få et job og få en stilling med bestemte arbejdstider. Man kan jo så hjælpe, når der er brug for det, ikke sandt? Og jo mere selvstændige, jo mere udviklede menneskene bliver, jo mindre hjælp får de så også fra skytsengle. Men man kan også godt, hvis man har været fredselsker, så kan man godt inspirere forfattere på det fysiske plan, som skriver om fred, eller det kan måske være økologi,
teknologi, eller altså man kan inspirere forfattere og mennesker, som arbejder for fred og kærlighed i verden. Og på det højere plan, jamen, så er det jo altså kristusvæsener, de arbejder med selve verdensgenløsningen, med at introducere buddhisme og kristendom og åndsvidenskab på det fysiske plan. Så det er jo så altså de ting, man sysler med der. Nu har vi jo meget skarpe skel imellem mineralrige og planterige. Planterige og dyrerige, og dyrerige er det rigtige menneskerige. Men den åndelige verden, det er en elektrisk verden. Og der er ingen grænsekontrol, der er ingen grænsebomme i den åndelige verden. Og tit tager vi det lidt firkantet, fordi Martinus siger altså, at man skal ikke bare være skytsengel hele tiden. Der er mange andre adspredelser på det åndelige plan. Og i symbol 33, så skriver han jo også om, at i de væsener, som er i slutningen af det rigtige menneske, i de superkosmiske væsener, for dem er så faktisk hele den åndelige verden der et rige med 2 afdelinger, den guddommelige verden og visdomsriget. Det interessante er sådan en detalje her, at de religiøse får faktisk længere ophold i den guddommelige verden, end materialisterne gør. Og der er også nogle andre symboler, hvor Martinus har tegnet lidt mere intuition på følelsesmenneskene, de religiøse, end på materialisterne. Og det er jo også mit bud, altså man bliver intuitiv af at dyrke sit gudsforhold. Altså at det er jo det intuitive, man skal opleve Guds væsen. Han siger jo ikke noget om det i symbolforklaring, så det er bare min spekulation, at det er fordi, at de er så meget koncentreret på Gud og på kærlighed, at det stimulerer intuitionen lidt. Nu er det her selvfølgelig også relativt. Men her ser vi så, at intelligensen bliver enormt udviklet. Og det kan jo være, at man virkelig er en materialistisk biokemiker, eller computernørd, eller skakspiller, eller hvad det er. Altså man elsker sådan noget. Og så kan man, selvom man ikke tror på den åndelige verden, kan man få et meget langt ophold i visdomsriget. Fordi at det kan man få lov til. Han siger ligefrem, hvis man er hærfører, hvis man er en Napoleon, så kan man jo tænke på, kan man ikke lave nogle nye kniptangsmanøvrer, kan man ikke gøre det, eller hvis man er skakspiller osv. Altså, det har jo også sin logik, og det kan man altså også få lov til at arbejde med der i visdomsriget. Og så er det som sagt, når man kommer til genierne, så ser vi jo så begynder de at få et ret stort ophold i den guddommelige verden, i intuitionsriget. Og så er det jo så også, at her er det ude af balance. Der dominerer følelsen, der dominerer intelligensen. Og det er jo det, der åbner for intuitionen, det er, at der kommer denne balance imellem følelse og intelligens. Det gør Martinus jo meget ud af. Og vi ser jo så også hele tiden, hvordan alt det der baseret på tyngde og instinkt og hele det fysiske, det forsvinder jo ganske gradvist ud af billedet. Og Martinus han taler om, når vi går ud i naturen, så er vi faktisk stedet for Guds skabeværk. Det er faktisk et møde med guddommen at gå ud i naturen, og man kan også få en fornemmelse af, at det er Guds skabeværk. Han skriver også, hvis man går i fjeld eller i snelandskab, så kan man godt mærke den salighed, der er i det salighedsrige, som ligger bag ved denne naturoplevelse, hvis man er følsom for det. Det siges jo også, at Martinus var glad for guld og ædelstener og krystaller, fordi han kunne mærke det salighedsrige, der var bagved. Og det er virkelig godt at komme ud i naturen og nyde naturen. Og her har han så brugt et bibelcitat, som jeg ikke har set, han har uddybet på den måde før. Og det er det her med, at man kan være stedet for Guds ansigt. Guds anlete, tror jeg det hedder på svensk. At man bliver stillet over for Guds åsyn. Og der taler han om, at det her, det er kulminationen af skabelser. Jordmennesker, som er der, som arbejder med hattemode og kunst og smykker, der kan de fortsætte. Hvis man er snedker, murer og tømrer, man kan i den grad more sig, men nu vil jeg bygge sådan et hus, og nu vil jeg lave sådan et tårn, og nu vil jeg lave sådan et slot. Man skal bare tænke det, så står det der. Og så kan man jo, hernede er det jo meget mere besværligt at tegne et hus og afprøve, hvordan det hus bliver, og der skal mørtler, sten og bjælker og tegl og alt muligt. Derover kan man gøre det i tanken, så det er jo virkelig. Men Martinus siger så, det vi afdøde jordmennesker kan lave, det svarer til børnetegninger. Men vi ved jo, børn de elsker at tegne, selv vi ikke tegner lige så godt som de voksne, så elsker de at tegne. Så vi kan få lov til at komme ind i visdomsriget og lave børnetegninger. Men det er jo der, man laver altså de helt store intelligent design, man skaber nye organismetyper. Men også når arkitekter og store kunstnere bliver inspireret i dag, så er de jo også inspireret af de store mestre i den åndelige verden. Og de kan vise sig i de mest fantastiske organismer i perlemorets farve
farver, og de kan lave den skønneste sfæriske musik, og han siger, det er kulminationen af al skabelse i hele universet. Det er de væsener, som laver det. Det er topmålet af at være stedet for Guds åsyn. Man kan ikke få større og smukkere skabelser end i riget her. Men, siger Martinus, her skaber man altså i tanken, men heroppe, her arbejder man med idéer til skabelse. Så begynder man at sige, nej, det der med at skabe, det har vi andre til. Nu vil jeg kun arbejde med idéer til skabelse. Så i den første del af det rigtige, af den guddommelige verden, arbejder man med skabelser. Men en ting, der også er karakteristisk for intuitionen, det er, at ved hjælp af intuitionen kan man gå op i makrokosmos og ned i mikrokosmos. Man kan gå frem og tilbage i tiden. Man behersker alting. Og i og med, at man kan nu begynde at gå frem og tilbage i tiden, så begynder man faktisk med intuitionen at gå tilbage i tiden. Og heroppe i Salighedsriget, så begynder man at gå tilbage i tiden i hukommelsen. Og han siger, med intuitionen kan man kan se de tidligere liv, men med hukommelsen kan man få lov at genopleve, man kan få lov til at føle de tidligere liv. Og typisk så husker man så altså 3-4 liv tilbage, og det gør så, at man sætter gang i Salighedsriget, og man sætter gang i forplantningen. Og Martinus har jo tegnet et symbol nummer 34, det hedder undfangelsen eller Guds ånd i mørket, og der forklarer han jo så, hvordan et salighedsvæsen kommer på bølgelængde med et par væsener på det fysiske plan, som er salige over deres forelskelser og deres seksualliv. Så selvom de sysler lidt med forskellige ting, så har man altså på bølgelængde med den salighedsfornemmelse, og så går de så lidt ind på det fysiske plan på den måde, og så på den måde, så vender man så altså tilbage til det fysiske plan. Og så vil jeg så bare lige slutte af med at sige, at Martinus siger, at det er skønt at dø, det er vidunderligt at dø, så det jeg egentlig ville gøre med det her foredrag, det var jo at reklamere lidt for døden. Og han siger altså, det er der, vi hører hjemme. Vi er på udebane, vi er i udlandstjeneste, altså vi er faktisk udstationeret. Det bliver så vidunderligt og dejligt at komme hjem, og det er det største lys. Og han siger også et sted, materialisten skal lære at se på døden som en ven. Tak for opmærksomheden. Tak.